Vi har fået en virksomhedscase, hvor vi skal overtage vores fars virksomhed og føre den videre sundt, og i et marked, der er præget af en bæredygtig tendens. Efter overtagelsen af virksomheden har vi udarbejdet en ny vision, og det er at være markedsførende inden for bæredygtige renoveringsprojekter og vejledning i bæredygtige tiltag. Derudover så har vi også udarbejdet en ny mission for virksomheden, som er, at virksomheden skal inspirere og tilbyde innovative og grønne byggeløsninger med fokus på renovering og tilbygning af nuværende byggerier på det danske marked. De grønne løsninger de udvikles ved brugen af holdbare biogene materialer samt andre CO2-nedsættende materialer. Og ud fra det har vi så også udarbejdet en strategi for at nå i mål med vores mission og vision. Inden overtagelsen af virksomheden så var deres kundesegment typisk 25-40 år. De var i middelklassen og typisk i et forhold, hvor de havde børn eller skulle til at have børn. De vægtede ikke så meget bæredygtighed, men mere funktionaliteten. Vores nye kundesegment det er 25-60-årige. Det er middelklasse, hvor de vægter mere bæredygtighed, og de bor mere i de større byer på grund af, at det nu er renoveringer, vi satser på. Vi vil nå ud til det her kundesegment igennem Facebook og bæredygtige konferencer, og så skal vi også nå ud til blade eller blogge aviser, som skriver om bæredygtighed. Det er derudover vigtigt at kigge på forholdet til kunden før, under og efter projektets gang. Før er det vigtigt at komme ind på, hvilke behov og ønsker kunden har, og sikre sig, at man får en detaljeret plan for projektet. Derudover er det vigtigt at holde en tæt og åben kommunikation med kunden under forløbet af projektet, og sørge for, at kvaliteten og at tidsplanen bliver overholdt, og sikre sig, at kunden er tilfreds med, hvad der bliver ændret. Derudover er det efter projektet vigtigt at holde en tæt kommunikation og kontakt til kunden, for at sikre sig, at det hele stemmer overens, og i tilfælde af, at kunden skulle have nogle spørgsmål, kunne være til rådighed. Virksomhedens markedsposition er altafgørende for virksomhedens succes og konkurrenceevne, da virksomheden fokuserer på grønne og bæredygtige byggemetoder, energieffektive løsninger samt genanvendelige materialer, kan argumenteres for, at virksomheden på nuværende tidspunkt differentierer fra andre. Det at være førende autoritet inden for bæredygtighed i renoveringsbranchen kan tiltrække kunder, og der værdsætter miljøvenlige byggeløsninger. En anden vigtig faktor for virksomhedens markedsposition er at levere kvalitetsarbejde samt overholde deadlines. Tilfredse kunder vil altid tale positivt om virksomheden og dermed føre til flere og gentagende forretninger i fremtiden. Det er essentielt at have gode samarbejdspartnere, heriblandt til producenterne af blandt andet de biogene materialer, der er på markedet. Virksomheden producerer ikke selv biogene materialer, og det er derfor også vigtigt at have et godt samarbejde med de producenter, som gør. Virksomheden skaber værdi igennem at tilbyde at renovere bæredygtigt, og derfor så skal det også være bæredygtige materialer i renoveringen, som fungerer optimalt og som er gennemtestet. Der er en masse langtidsfordele ved at have et godt samarbejde med de her producenter. Heriblandt at det sikrer adgang til kvalitetsmaterialer til konkurrencedygtige priser, men også at styrke virksomhedens position som en førende aktør inden for bæredygtige renoveringsprojekter. I forbindelse med ejerskiftet er der sket en ændring i Kursbyggs økonomi. Det indebærer nye udgifter og nye besparelser. For eksempel skal de 4 søskende have 1,2 millioner kroner om året. Der skal solceller op for 120.000 kroner. Der er købt en grund for 50.000 kroner. Der skal ansættes en marketingansvarlig for 150.000 kroner om året. Og så skal der nye fysiske ressourcer til for en halv million. Der er også nogle besparelser. For eksempel så sparer vi 500.000 kroner om året på, at vi i Søren ikke arbejder der længere. Og 800.000 på Kurt og 300.000 for Inge. Nogle af de vigtigste aspekter i Kursbyggs personalepolitik for at skabe et godt arbejdsmiljø omhandler kommunikation, trivsel, samarbejde, anerkendelse, tydelige forventninger, work-life balance og udviklingsmuligheder.